Hvordan helvede virker det her kamera, Nimso? Vent. Der kom der vist lidt farve på. Jo, nu bliver det lidt skarpere. Kan vi få det helt perfekt? Ja, der var den. Velkommen til Nilfheim City. Det er her, hvor vi går og hygger os, når vi er sådan lige rigtig ude i den store hvide verden. Du kan også se, at den store bygning i midten, det er vores lille krog. Her er jeg sådan, at jeg vil fortælle lidt om Nilfheim. Fordi Nilfheim, vi vil gerne have nogle stammer. De må gerne være raid-aktive, forumaktive og aktive på clanchatten. De må gerne have noget disciplin og følge ledelsens ordre og melde ud til raid og læse deres breve. Stammerne må gerne tænke selv og være konstruktive og ikke skal have alt for klare og sige deres mening. De må gerne deltage i clanspillet og i clans aktiviteter og sådan noget med raids og give noget fritid til klanen. Vi har noget aktivitet med i en clan-chat og aktive forumer og gode hjemmeside. Og ledelsen, vi lytter til stammerne, sender noget info og hjælper at forklare. Hjemmesiden, den er så nem at forstå, og så kan man jo melde ud til raid, sige coming soon. Spillestilen, den er sådan lidt mere krig end IKEA, og one-on-ones, det var det bedste. Og vi spiller efter IRP-systemet, men vi vil have dig. Vi vil have dig i vores clan, hvis du er aktiv og kan opfylde nogle af de ting, vi gerne vil have. Så er du måske den næste stamme i det, vi kalder Niflheim.